Hej mor. Hej sweetie. Hej. Hej søde søster. Hej Rense. Hej Rense. Tillykke! Stort tillykke med fødselsdag, mor. Tillykke, Rense. Tillykke med det halve århundrede. Rense har fødselsdag, og det har hun jo, og det er i dag. Rense har fødselsdag, og det har hun jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle råbe vil. Og hør nu her, hvordan vi råbe vil. Hurra, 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 Tillykke med de 50 år. Jeg håber, du får en dejlig dag, og jeg glæder mig til at fejre dig. Og så er du også min gudmor, ikke? Kære Rense, så blev du 50 år. Tillykke med det. Det er ikke så slemt at runde det skarpe hjørne, som det lyder. Det bliver værre endnu. Lyt til en, der har forstand på det. Jeg vil sige ja tillykke med de 50 år. Og så er det en fornøjelse at være sammen med dig. Jeg elsker dig. Jeg er glad for at lære dig at kende. Hold da op, jeg synes det er dejligt, at du bliver 50 år. Det er skønt. Tænk at have en datter, der er blevet 50 år, og ser så dejligt ud. Jeg er bare så glad for, at du har det godt, skattepige. Det må året måske være, hvor du er 50. Det kan være det år, det lykkes at starte den der fashionable kur, du altid har snakket om. Den, så du kommer til at ligne dig selv, som da du var 18 igen. Og Nej, sikkert lille bror. pjat at sige. Rense, det er altid hyggeligt at komme på besøg hos dig. For altid lækker mad og vine og kaffe og ost. Ja, indtil Jens blev uvenner med bageren. Ja, Ja, så. det kan jeg godt huske. Så fik vi teboller. Ja, teboller. Nej, krydderboller. Ja, ja. Men det er også okay. Vi holder utrolig meget af dig. Fordi du er en dejlig en. Trods din dårlige humor. For den er meget dårlig. Rigtig dårlig. Ekstremt dårlig. Ikke så betalt dårlig. Du skal blive ved med at holde dig ung og frisk i de næste 50 år. Det må være det bedste råd. Jeg skal se helt, hvad skal jeg se på? Og så har jeg en lille råd. Det er, jeg ved jo, du er meget arbejdsom og travlt og alt muligt. Men stop op en gang imellem. Og Okay. Hej mor. Er du godt? Kære Yvonne, tillykke med fødselsdag. Nej. Det er der Yvonne, du hedder, ikke? Du render jo rundt med ham der Kjeld. Du ved, ham nikkedukken der render der. Ja, jeg skal nok. Ikke? Ja, jeg har været meget i tvivl om, hvad du ønsker dig her til din fødselsdag. Ikke? Måske et besøg på en restaurant. Ja, for du kan jo ikke lave mad. Men på den anden side, så har du Jens. Men han kan jo heller ikke lave mad. Men vi skal måske købe en kokskole til Jens. Var det noget? God aften. Kære Rense. 50 år, det er ingen alder. Det er faktisk det nye sort med hensyn til alder. Vi er glade for at være med til endnu en gang at fejre dig. Og det er nu så både virtuelt, men så er vi jo også til stede her til festen og sidder lige hernede på 3. række, hvor Jens har placeret os. Hvad var det nu, jeg skulle sige? Jeg har glædet mig til at fejre dig i dag, og jeg sætter meget stor pris på det sammenhold, vi har her på vejen, og med jer især. Og ser frem til, at fremtiden må have mange flere hyggestunder. Og så lige herefter, så har Victoria været så sød og love at sætte et citat ind, som du aldrig skal glemme. Som jeg i øvrigt heller aldrig skal glemme, men det er jeg jo ikke kommet til endnu. Jeg tænkte på, at vi har jo kendt hinanden i snart rigtig, rigtig mange år. Og første gang vi mødtes, der var det jo mere nakken, jeg så af dig, fordi at du var jo ligesom i lidt blok med Jens. Jeg kan huske, jeg var ikke særlig gammel. Og
ja, der er Jens var ligesom smørret sammen, så det undrer mig ikke, at I holder så fint sammen, som I gør, og I har fået den dejlige familie, I har. Det smiler sådan akavet, gør jeg? Hvad var det nu, jeg skulle sige? Det giver ikke mening. Hej, Arance. Tillykke med din 50 års fødselsdag. Vi glæder os til at fejre den sammen med dig på lørdag. Du skal have et lille råd med på vejen. Husk at elske, mens du tør det. Husk at leve, mens du gør det. Du er nødt til at lave manuskript. Du er nødt til at lave manuskript. Okay. Du er en rigtig dejlig mor, og jeg elsker dig rigtig højt, og jeg er rigtig glad for, at du er her for os. Kære Arance, tillykke med fødselsdagen. Kære Arance, tillykke med fødselsdagen. Hilsen Lars. Jeg nægter at lave selfie. Jeg er simpelthen for dårlig til det. Ikke det der med. Kære Arance, tillykke med fødselsdagen. Hønskes fra Lars. Annette vil også gerne sige noget. Hej Arance. Vi ønsker dig rigtig hjerteligt tillykke med din fødselsdag. 50 år, det er lige midt for. Vi er glade for at være her i dag. Hej hej. Kom her. Timmy, kom her. Kom.